Da jeg fik den her fine Tesla Model Y leveret for godt 2 uger siden, så var jeg nødt til at tage en hurtig beslutning. Hvordan vil jeg gerne passe på lakken? Og som jeg ser det, så er der 4 sådan helt overordnede muligheder. Nummer 1, wax. Det der med ligesom Mr. Miyagi, wax on, wax off. Og så er der keramisk coating, som rigtig mange snakker om. Så var der også en mulighed for at få vinyl wrap på, hvor man så endda kunne vælge en farve. Og sidst, men ikke mindst, så kan man gå helt ekstremt til værkstedet og så få noget af det her PPF på, altså Paint Protection Film, som er sådan en klar folie, som er ret tyk i det, og som har alle mulige egenskaber, self-healing og hvad ved jeg, men i det mindste, at det kan tåle nogle stenslag. Og det var jo noget af en beslutning at skulle tage, og gerne lidt hurtigt, mens lakken var frisk og uridset. Jeg vil tage dig med i dag igennem min tankeproces og hvorfor jeg besluttede, som jeg gjorde. Det er ikke nødvendigvis nogen videnskabelig gennemgang, eller det er det ikke. Men det er som sagt min tankeproces og min research og hvad der ledte frem til min egen beslutning. Hvis du selv står i samme situation og overvejer, hvad du skal, så synes jeg, at du skal lave lidt research, fordi det er altså lidt dyrt at få coating på, det er også dyrt at få folie på, og det er endnu mere dyrt at få det der sådan paint protection film på. Så brug lige lidt mere end et par minutter på at finde ud af fordele og ulemper ved de forskellige ting. Og der er YouTube jo en god kilde, fordi der kan man jo se gennemgang og review af alle mulige forskellige produkter, så god fornøjelse med det. Men inden vi går i gang, så vil jeg godt lige sige tusind tak for, at I følger med på mine videoer. Jeg er sådan set blevet helt overvældet over, hvor mange der har lyst til at sidde og bruge tid på at kigge på en mand med briller, der taler om sin røde Tesla, som han næsten lige har købt. Og det er så fedt at se alle likes og kommentarer og hvad ved jeg. Jeg bliver mega glad for det, fordi jeg synes, det er sjovt at lave de her videoer. Så hvis du vil gøre mig endnu mere glad, så tryk på den der sådan, like-knap, der er nede i bunden. Selvfølgelig kun, hvis du kan lide videoen. Hvis du synes, det er noget forfærdeligt skrammel, så find på noget andet at se. Og hvis du har mod på at se flere af mine videoer, så kan du med fordel også trykke på den knap, der hedder abonner eller subscribe nede i bunden af skærmen. Og så siger min søn, at der er en anden klokke, man kan trykke på også, så man får notifikationer, når der kommer en ny video. Så langt er jeg ikke sendt noget, så jeg ved, hvad det er. Men lad os komme tilbage til snakken om, hvordan kan man beskytte lakken på sådan en Tesla, eller for den sags skyld, hvilken som helst anden ny bil. Nå, det var det der med de 4 valgmuligheder. Inden jeg gik i gang med selve beslutningsprocessen, så havde jeg dog besluttede mig for, at uanset hvad, så havde jeg ikke lyst til at køre min bil i vaskehal. Dels så synes jeg, at bilen den ikke bliver ordentligt ren, når den kommer i en vaskehal. Dels så er der altså kæmpestor risiko for, at det riser af helvede til. Og sidst men ikke mindst, så synes jeg faktisk, det er hyggeligt at gå og vaske min bil selv derhjemme. Jeg ved godt, det tager 1 time eller 2, og nogle gange så tager det mere, hvis man rigtig går og hygger sig med det. Men nogen de kan lide at vaske bil, nogen de kan lide at slå græs, og nogen de kan lide at gå til håndbold. Det skal jeg ikke gøre mig til dommer over. Jeg synes ikke, det er særlig sjovt at slå græs, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af hverken håndbold eller fodbold. Og så er der jo bilvask tilbage. Det kan jeg godt finde ud af. Så kan jeg gå og hygge mig lidt med det. Nå, men det helt åbenlyse valg, det er jo selvfølgelig at sige, den skal da coates, altså keramisk coating, når man får sådan en ny bil. Og det er der rigtig mange, der snakker om. Og det er også nok noget af det allerbedste, du kan gøre for din bil. Men det kommer altså desværre ikke uden ulemper. For det første, så er det ikke sådan et set and forget, hvor du bare kommer noget coating på, og så holder det i 5 år, eller der er også nogen, der siger, at det holder endnu mere. Der er nogen, der er lidt skrab til markedsføring. Det er ikke bare noget, du kommer på, og så kan du glemme alt om det. Det skal faktisk også vedligeholde. Ja, det er nemmere at vedligeholde, end hvis der ikke er noget på, og det er måske også nemmere, end hvis du kommer voks på. Men bilen den skal vaskes ordentligt, og du skal sørge for, at du får fjernet gidt og insektrester og flyverust og alt muligt andet fuglelorte, der kan sætte sig oven på den her coating. Fordi især nogle fuglelorte, det er altså noget stærkt noget, så det kan sagtens sætte sig overfladen på den der coating, og så ser det lige pludselig ikke så pænt ud. Og hvis der samler sig en hel masse skidt på, jamen så alle de her egenskaber, du får i coating, hvor vandet det perler af, og hvor det ikke sætter sig så godt fast, jamen dels så begynder de sådan langsomt at blive nedbrudt, altså hvis der kommer nogle af alle de her insekter og fugleklatter og sådan noget på. Og hvis møget det sidder der på, jamen så virker det jo ikke så godt, fordi hvis der sidder en hel masse møg ovenpå, så kan det der vand ikke rigtig sådan lige
perle af. Så selvom din bil er kolet, så er det en god idé at vaske den. Og ja, man kan godt køre ind i vaskehallen med det, hvis man har lyst til det. Og sådan en koling, den er faktisk, hvis det er en ordentlig koling, det er faktisk en ret hård overflade, der kommer. Så den er ikke så modtagelig over for ridser som en helt ubehandlet lak. Men du kan også vaske den i hånden, og så kan man med fordel smøre sådan noget ekstra detailing spray på bagefter, så man dels vedligeholder kolingen og giver sådan en lille bitte fint lag af noget vandafvisende ovenpå. Så en koling, den bør altså vedligeholdes, og især fordi det er jo en ret dyr investering. Jeg har set, ja, der er nogen, der reklamerer med, at du kan få en coating til 1.500 kroner eller sådan noget. Hvis det er rigtigt, så vil jeg nok anbefale, at du lige tjekker op på, hvad er det for noget. Fordi coating, det er altså rasende dyrt, og det tager rigtig, rigtig lang tid. Og især her i Danmark, hvor timepriser på medarbejdere, de er i hvert fald højere end i Albanien eksempelvis, jamen, så ender det op med at blive rigtig dyrt at få lavet en keramisk coating af en bil. Og jeg vil sige, hvis alt, der hedder under 5.000 kroner, så vil jeg nok begynde bare at være en lille smule skeptisk. Og det kan sagtens koste meget mere. Og du skal også være helt sikker på, hvor meget er det, du vil have coatet. Er det hele bilen, som i hele bilen, alle små kringelkroge, lygter, og ja, nu er der ikke en frontgrill på sådan en Tesla Bandit her, men hvis du har sådan en med en frontgrill på, jamen skal du så ind i alle de der små plastikhuller, skal der også coates derinde, og det bliver lynhurtigt meget tidskrævende, og det skal jo selvfølgelig regnes ind i tilbuddet. Jeg synes, hele det der marked for coating, det er ret uigennemskueligt, og med priser, ja, fra 5.000 og langt op på den anden side af 10.000, og man kan måske også, hvis man vil gå super meget op i det, kom tæt på 20.000 kroner. Det synes jeg er rigtig mange penge for sådan noget. Og så er der en ting, som ofte bliver udeladt lidt i markedsføringen af det her keramikoling, og derfor er der så ikke ret mange, der tænker over det. Fordi ja, der står ganske vist på nogle af dem, så er der 2 års holdbarhed, og nogen, der er 5 år, og nogen, de skriver endnu mere end 5 år. Og det er også super fint, og det skal også nok passe alt sammen, altså under forudsætning af, at man vedligeholder den bil, der er blevet coatet. Men hvad så, når det ikke virker mere? Dels, hvordan kan man se, at det ikke virker mere? Fordi coating er jo sådan et tyndt lag, der bliver lagt oven på din darlak, og det bliver langsomt slidt af også, og lidt afhængig af, hvor det er på bilen, så bliver det måske slidt i forskellig hastighed. Det, der er omme foran på bilen, der er udsat for alt muligt, når du kører, det er jo det, der får den hårdeste behandling, og så kan der være sådan noget som malingen herinde. Det får nok ikke særlig hård behandling, så det kan være, at det holder lidt længere tid, men det kan jo være rigtig, rigtig svært, medmindre man er super duper ekspert, og måske endda har noget måleudstyr, at se, om den her coating, den er ved at være dårlig. Selvfølgelig kan man se det på, om vandet det ikke perler af længere. Og det kunne også, som sagt, være, fordi man ikke lige har fået vasket bilen ordentligt. Det kunne man jo starte med. Men under alle omstændigheder, så når man en udløbsdato for den her coating. Og så kan man sige, jeg skal have ny på. Jeg har været super glad for det. Og det, man så skal huske at have med i den beregning, det er, at den gamle coating, i hvert fald hvis man vil have lavet det ordentligt, man kan da selvfølgelig sagtens smøre ovenpå igen, men den her keramiske coating, den binder sig, altså den er designet til at binde til klarlakken, og den binder sig kun ordentligt derpå, hvis det er sådan, at det er helt rent klarlak, der er nede under. Så bilen, den skal virkelig ikke kun vaskes, men det der keramiske coating, det skal ikke. Og eftersom, at det er designet til at holde så lang tid, som det er, så er det altså også noget genstridigt noget at få af, og man kan ikke bare lige tørre det af med en klud med lidt isopropyl alkohol på. Den går altså ikke. Så der er kun én mulighed, hvis man vil have det der coating rigtigt af. Og så kan jeg vise dig, fordi så skal man have fat i sådan en bandit her. En polermaskine, den kan man få i 2 forskellige slags. Man kan få en, der hedder dual action, og en, der hedder roterende. Men det her, det er sådan en dual action. Så den drejer rundt, og så kører den sådan lidt random også. Sådan en skal man bruge. Altså give bilen det, der hedder en fuld maskinpolering. Og det er jo super nemt ude på, i øvrigt, hvad fanden hedder det på sådan en Tesla? Altså jeg er vokset op med, at lågen om foran, det hedder enten en motorklap eller en kølerhjelm. Men der er jo ikke ligesom nogen, i hvert fald rigtig motor i sådan en Tesla her, og der er så heller ikke nogen køler i. Så hvad hedder det så? Altså det eneste er, at dernede, der er et hul, og så er der et sted til noget sprinklervæske. Hedder det så sprinklervæskehjelmen? Det synes jeg måske er et grimt navn. Anyway, hvis det er den derude, altså den klap, der er ude. Og hvis I ved, hvad den hedder, fordi jeg ved det faktisk ikke, hvad man bør kalde sådan en. Du må ikke bare gerne skrive det ned i kommentaren hernede. Men hvis det er den, den er jo super nem at køre med sådan en polermaskine. Jeg kan jo se, at det er sådan en relativt stor skive, der er på. Man kan også godt få dem med nogle mindre skiver, men det er relativt nemt. Men hvad så med alle de små kringelkroge herinde og
rundt omkring her, der kan det være lidt svært at komme til med sådan en poleremaskine. Også selvom man har en, der er lidt mindre. Og det igen, det er tidskrævende, det kan sagtens lade sig gøre. Og har man nogle rigtige kringelkroge, jamen så skal man måske virkelig sidde og bruge meget tid på at få poleret der. Så det er meget, meget tidskrævende. Og så er der en anden ting, nu skal jeg vise jer, fordi sammen med den der poleremaskine, jeg har taget sådan en kasse med igen i dag, så bruger man to ting, og man skal faktisk igennem det to gange. Først så bruger man sådan noget her, der hedder Compound, som har noget sådan ret kraftbørstig slibemiddel i sig. Og det, den egentlig gør, det er, at den sliber sådan et ultratyndt lag af den klare lak, eller coatingen først, og så lidt af klare lakken. Så er man efterladt med en rigtig fin overflade. Og så for at virkelig få det shinet op, fordi der er ikke nogen idé i at lægge en coating på, hvis man ikke har gjort forarbejdet ordentligt, hvis lakken den ikke er pæn. Og så kører man endnu en gang med sådan en polish her igen hele bilen rundt. Det tager altså lang tid. Og når man så har gjort det, så kan man begynde at komme det der sådan coating på. Efter man selvfølgelig også inklusiv har sørget for at vaske og få alle mulige urenheder ud af lakken, både med iron remover og claybar og alt muligt. Det er en mega langsom proces, og det er derfor, det er skidedyrt. Så det skal du have med i tankerne. Det skulle jeg også have med i tankerne, at vi har coating på. Jamen, så skal det jo af igen på et eller andet tidspunkt. Og det synes jeg egentlig ikke rigtigt, jeg havde lyst til, selvom jeg godt kunne se alle fordelene ved at få coating på, fordi som sagt, det er måske den bedste form for beskyttelse, du kan lave på lakken på din bil. Og coating kan også bruges alle mulige andre steder. Man skal lige prøve at vise, fordi det, når man hører det der coating, så lyder det nærmest som om, det er en magisk kappe, man får hen over bilen. Nu har jeg sådan en lille flaske af sådan noget keramisk coating her. Det er godt nok ikke til lak, det er til plastiktrim på bilen, men ideen er fuldstændig den samme, og flaskerne ser ens ud. Så det er sådan en lille bitte flaske her, ikke? Og den her, den er en lille flaske, jeg ved sgu ikke, hvor meget der er i, men jeg tror, den kostede 300 kroner eller sådan noget. Og jeg tænker, hvis man skal have en god flaske whisky, så koster den måske et eller andet sted mellem 500 og 1000 kroner. Så hvis det her, det skulle sammenlignes med whisky, så ville det godt nok blive rasende dyrt i sådan en 70 centiliters flaske. Nå, man bruger ikke så meget af det. Nå, det var det med coating. Det havde jeg som sagt besluttet mig for. Det ville jeg ikke. Og det er ikke fordi, at jeg egentlig var nærig eller gik og tænkte så meget over det her, at det skulle af igen. Men det var mere fordi, at jeg kan faktisk godt lide at gå og passe min bil. Ikke kun at vaske den, men prøve forskellige bilplejeprodukter og forskellige voksprodukter. Og måske lidt inspireret af Karate Kid med wax on, wax off. I øvrigt tager den film en lille smule forkert, fordi wax on, wax off, så virker det ikke rigtigt. Så det skal være wax on, wait 5 minutes, wax off. Men okay, det var der måske ikke tid til i filmen. Nå, inden jeg afslører, hvad for en løsning, som jeg valgte at gå med, så kan jeg bruge udelukkelsesmetoden og sige, hvad jeg ikke er gået med. Jeg havde faktisk bestemt mig for i starten, fordi jeg havde jo set på de her Tesla Model Y. Jeg ville egentlig ikke have en, men så ville jeg godt have en alligevel. Og så tænkte jeg, så ville jeg bare ikke have en hvid en, for dem var der så mange af. Og så tænkte jeg, hvordan kan man så skille sig ud? Og jeg havde måske ikke undersøgt det så meget andet, end jeg tænkte, det kunne være super fedt at få en farve på, som der ikke var andre, der havde. Og den helt åbenlyse vej til det er at få noget vinyl wrap på. Og så tænkte jeg, det er super. Så køber jeg en hvid Tesla, og så får jeg lagt det her vinyl wrap på. Og jeg ved godt, at der er nogle steder, det ikke kommer på, som helt inde i alverdens kringelkroge, når man åbner dørene osv. Det kunne jeg egentlig også godt leve med. Og så snakkede jeg med en, som jeg kender, som er ekspert i det her, som faktisk arbejder hos en producent af sådan noget folieindpakning, og fik lov at stille nogle spørgsmål omkring, jamen, hvor lang tid holder det modstandsdygtigt over for riser og så videre, og jeg fik heldigvis en ærlig forklaring. Og holdbarheden, jamen, der skulle jeg regne med, at det ville i hvert fald se pænt ud det første år, så ville det måske se nogenlunde pænt ud det andet år også, så ville det nok begynde ikke at se så pænt ud, medmindre at man egentlig aldrig kører bilen og har den stående inde i en garage. Man kunne godt komme voksprodukter og sådan noget oven på det her folie. Man kunne sådan set også vaske bilen, vaskehal, men ligesom på en almindelig lak, så ville det faktisk også rise, så det kunne man måske. Men det værste, det var det her med, at det tager også rigtig lang tid at komme det her sådan folie på. Nogle af de priser, jeg så, de lå på et sted mellem 15.000 og 20.000 kroner for at få sådan en fuld indpakning. Det er jo sådan set også fint nok. Men hvad så efter 2 år? Så skal det jo af igen. Så skal man betale nogle timeløn for at pille det af, og så kommer der sådan 15-20.000 ovenpå igen til at få lagt noget nyt på. Så det synes jeg lidt hurtigt, det løber op. Og det primære argument for mig, i hvert fald for at ville gøre noget ved min lak, det var egentlig, at jeg gerne ville beholde den, så den ser pæn ud. Så ville jeg heller ikke gøre noget, at den så ser pæn ud. Så kan det være, at man kan få lidt mere for den. Men
jeg tror ikke, at fordi at man har en hvid Tesla, og så kommer for 20.000 kroner vinyl ovenpå, og så bruger penge på at få det af igen, tror jeg altså ikke, at man får 30.000 kroner mere for bilen, bare på grund af det. Så det skulle ikke være det eneste argument. Nå, så jeg spurgte også, hende jeg kendte omkring, hvad med sådan noget som stenslag og riser og sådan noget, er det her sådan, vinyl modstandsdygtigt over for det? Og det ærlige svar var, nej, egentlig ikke særlig meget for hverken stenslag eller riser. Og hvis der kommer så nogen, jamen, så er det ikke noget, man lige kan sætte en lille plaster på. Jo, det kunne man sikkert godt, det vil så se ud af helvede til. Så skal man faktisk tage et helt panel og så sætte noget nyt på. Med den risiko, at det kan godt være, at man køber den samme farve, men hvis man har kørt med en farve i et år eller halvandet, så er den måske faldet med bare en lille bitte smule, og så er der en synlig farveforskel, når man får sat noget andet på. Så det synes jeg egentlig heller ikke rigtigt. Det var ikke sådan super tiltalende, men alligevel, det var faktisk den løsning, jeg havde besluttet mig for at gå med. Lige indtil jeg kom ned i Tesla-forretningen og så den her sindssygt fede røde farve. Og så tænker jeg, okay, hvis jeg alligevel havde tænkt mig at fyre 20.000 kroner af på at få vinyl wrap på, jamen, så kunne jeg lige så godt betale 20.000 kroner, så få den der røde farve, og så sørge for at passe ordentligt på den. Så vinyl wrap, det blev for mit vedkommende udelukket. Så var det her med PPF, altså Paint Protection Film, som er sådan en væsentligt tykkere, klar film, som man kan få lagt ovenpå. De er faktisk kommet nu også, så man kan få dem i ikke lige så mange farver, som du kan med vinyl wrap, men i hvert fald lidt forskellige farver kan du få dem. Men det mest brugte, det er de helt klare. Og det er som sagt lidt tykt, så det er ikke så nemt at få rundt omkring hjørner og alle kring kroge og så videre her. Meningen med det her sådan, PPF, det er ikke, at bilen den skal komme til at se en helt masse smukkere ud. Fordi der kommer til at blive nogle kanter, så skærer man det måske her i stedet for at bøje det nedover. Og det kan også være super fint. Den helt store fordel ved det her sådan, PPF, det er, at det er faktisk modstandsdygtigt over for sådan mindre stenslag og for griser især. Og jeg tror faktisk ikke engang, det er marketing, når de siger, at hvis der er griser inden, så bare efterlade dem ud i solen. Det skal så ikke lige være i dag, fordi det er lidt gråvejr, men hvis der nu er en varm sommerdag, eller endnu bedre lige bruge en sådan varmeblæser og køre henover, skal man lige passe lidt på, men så kan man faktisk udjævne de der riser. Så det er jo en kæmpe fordel. Jeg har aldrig prøvet at have PPF på lakken på min bil. Jeg har prøvet at have det på forruden på min bil, og det ved jeg jo ikke godt, det er ulovligt, men jeg kører en del i Sverige, og jeg var en af de danskere, som fik sådan en stenkaste på forruden af min bil, som lavede faktisk et ordentligt hul lige heroppe over mit synsfelt. Det var jeg ikke synderligt begejstret for, og så tænkte jeg undersøgte markedet, og der var faktisk nogen, der kunne sætte det der PPF på forruden af bilen, så jeg fik sat sådan noget på. Jeg kørte med det i et par år. Det fungerede faktisk super godt. I hvert fald det første år, så lagde jeg slet ikke mærke til, at det var der. Efter et år, så begyndte jeg at lægge mærke til ude i kanterne, der blev det sådan en lille smule lidt grimt og lidt gult derude. Jeg vil sige, det blev faktisk også hurtigt ridset, især af vinduesviskerne, også selvom at jeg havde kommet sådan noget forsegling ovenpå, så vanddråberne de skulle ryge af, så jeg ikke skulle bruge vinduesviskerne så meget. Det her Paint Protection Film, det er til et lidt andet behov, og det er virkelig til, hvis du vil beskytte lakken. Jeg har det sådan, jeg bor i et villakvarter. Jeg kører ikke offroad-kørsel i min Tesla eller andre steder, hvor der sådan er kæmpe stor chance for, at den nærmest bliver sandblæst med grus og små sten. Det synes jeg, det havde jeg egentlig heller ikke lyst til. Og det er faktisk lidt dyrere endda, end at komme vinyl ovenpå. Sikkert fordi det er mere besværligt at tage længere tid. Jeg har set priser alt imellem 25 og 30.000 og 50.000 kroner for at få pakket sådan en Tesla Model Y her fuldt ind i PPF. Og hvis vi er oppe og siger, at det koster 50.000 kroner, og det måske ser pænt ud i 3 år, så synes jeg godt nok, at det er en stor del af prisen på en bil. Bilen her, den kostede 369.000 kroner eller sådan noget, ikke? Og skal man så lægge 50.000 oven i det, så synes jeg egentlig ikke rigtigt, at det regnestykke, det hang sammen med. Det tænker jeg, det får man i hvert fald ikke igen, når man skal sælge bil. Jeg kan godt forstå, at der er nogen, der får det lagt på. Altså hvis de udsætter deres bil for noget ekstremt, eller hvis man har en bil, der er lidt dyrere end sådan en Tesla her, så køber man en Porsche til 1 million, er det noget, så er det noget andet. Så synes jeg, det giver god mening at lægge sådan noget ovenpå. Og så gør det måske heller ikke så meget, fordi så er det ikke så stor en del af bilbudgettet, som hvis bilen den er noget billigere. Og sidst men ikke mindst, så de der dyre eksklusive biler, de har altså også en pænere lak. Det var altså den her røde farve, jeg synes, den er sindssygt flot. Men når man sådan kommer tæt på og går den efter i sømmene, så der er måske sådan lidt stregfarve på sin hud og lidt ujævnheder i overfladen. Kunne man sikkert godt få pillet det værste af ved at give den sådan en tur med maskinpolering, og der er faktisk også tænkt mig at prøve til foråret. Men når nu ikke lakken, den er sådan helt super duper oppe der med de store eksklusive eller dyre eksklusive biler, så synes jeg ikke, der var nogen grund til det her PPF.
Og det efterlod mig så, i hvert fald ved, der var ikke noget keramisk coating, der var ikke noget vinyl wrap, og der var ikke noget PPF. Hvad gør man så? Jo, egentlig det, som måske passer bedst til mig, fordi som sagt, jeg kan godt lide at ikke kun at vaske bilen, men også prøve forskellige bilplejeprodukter bagefter. Så det blev til det her wax on, wait 5 minutes, wax off. Ikke? Og der er mange forskellige ting, man kan komme ovenpå. Og nu skal jeg skynde mig at sige, når jeg har sådan nogle ting nede i kassen her, så er det altid noget, jeg har betalt alt sammen selv. Jeg står ikke lige og mangler tilskud til at købe sådan en flaske eller andet her. Så hvis der var nogen, der ville sige til mig, at du kan få den 10% billigere, hvis du gider fortælle om den, så ville jeg bare sige pænt nej tak, det har jeg slet ikke lyst til. Nogle det ved jeg sgu ikke, de køber Pokémon-kort, og jeg køber sådan nogle bilplejeprodukter. Det synes jeg er hyggeligt. Det er slet ikke nogen reklame, det her overhovedet. Og det skal man huske at sige i forhold til de der nye regler, der er fra forbrugerombudsmanden. Nå, det jeg ville vise, det var det der sådan voks, som man kommer ovenpå, eller lakforsegling. Fordi voks, det kaldte man det jo gamle dage, hvor det var sådan et naturligt produkt, og det er det ikke nødvendigvis mere. Den her eksempelvis, det er sådan en syntetisk lakforsegling, som man kommer ovenpå. De er også pisse gode til marketing, fordi så står der Hybrid Ceramic Wax. Og det er altså ikke en keramisk coating, skal jeg skynde mig at sige, men de bruger navnet alligevel, og de har måske lånt nogle egenskaber derovrefra, men det holder ikke så længe som en keramisk coating, hvor en keramisk coating, den måske holder 3-5 år. Hvis det er en professionel coating, hvis det er sådan en, som private forbrugere kan købe, så måske noget mindre. Den her, den holder måske et halvt år, og så viste det på et tidspunkt en anden voks, som jeg har brugt på den her. Der står, der kan holde op mod et år, men det tror jeg nok ikke på. Men det synes jeg er hyggeligt at komme på, og bliver man træt af det, så er det rimelig nemt at få af igen med lidt kemikalier, som for eksempel noget efter en god vasker med noget isopropylalkohol, eller der, jeg tror også, der findes et eller andet, man kan sprøjte på, som hedder Reset. Det synes jeg er hyggeligt at gå ud med, og det er egentlig ikke særlig svært. Alle kan være med. Efter en god vask af bilen, så kan man komme sådan noget på. Hvis man vedligeholder det, så giver det sådan set nogle af de samme egenskaber som keramisk coating, det vil sige, at vandet det perler af, møget det sætter sig ikke så let fast. Der bliver noget ekstra glans i lakken, lidt afhængig af, hvad det er for et produkt, man kommer på. Og så er det noget med at vedligeholde det. Og det kunne være med sådan et detailer-produkt her, som efter vask, hvis ikke man gider stå og wax on, wax off, så kan man lige smøre det her på, lige sprøjte det lidt på, smøre det rundt med en klud, og lade det lige sidde et kort øjeblik, og så er jeg igen med en tør mikrofiberklud. Og så har man forlænget levetiden på den her. Det synes jeg er hyggeligt, så det var det, jeg valgte at gå med, og så har man som sagt muligheden for at prøve noget andet, hvis man har lyst til det efter 3 måneder, eller nu her til foråret. Jeg skal helt sikkert prøve noget andet til foråret, og så behøves jeg ikke nødvendigvis igennem en kæmpe stor operation med maskinpolering af hele bilen for at få det gamle af. Som sagt, jeg har nok tænkt mig at prøve lidt maskinpolering der, hvor jeg synes, at der er lidt appelsin ude i lakken, men ellers ikke. Så for mig, der blev det som sagt de her sådan voks- eller forseglingsprodukter. Det passer rigtig godt til mig, og jeg tror nok, at den her bil, den skal se nogenlunde pæn ud om 2-3 år, når jeg skal sælge den. Jeg har lige et tip til dig, fordi hvis et af dine argumenter for at få noget film på, eller få noget keramisk coating på, hvis det primært er at beskytte mod stenslag, så er noget af det bedste, du kan gøre. Det forhindrer ikke alle stenslag, men når du nu kører ude på motorvejen, for eksempel eller landevejen, hvis du ser en lastbil foran dig med sådan en af de der sådan, trailere bagpå, hvor der er åben, og du ved, at der er grus eller alt muligt andet deroppe, lad være med at køre tæt på den. Hold rigtig god afstand, og hvis du absolut er nødt til at overhale den ude på motorvejen, så måske læg dig meget tæt, som loven nu siger, du skal ikke køre uforsvarligt. Bag ved en anden bil, som lige kan tage det værste, og så følg den i overhalingen. Jeg har fået smadret 3 forruder på motorvejen med stenslag, lige præcis fra sådan en lastbil. Så nu, der holder jeg altid behørigt afstand, når jeg ser dem der. Selvfølgelig kan du få stenslag og riser alle mulige andre steder fra, men det der, det kan i hvert fald spare dig for en del af dem. Jeg håber, du synes, det har været hyggeligt at kigge med, og jeg håber, at du har lyst til at se med igen næste gang. Kan du have det godt så længe? Hej hej.